Jakob, det er første gang, I er med på EFB's samarbejdsmesse. Hvad synes I egentlig om det her koncept? Jamen, jeg synes, det er et rigtig godt koncept. Jeg er glad for, at man kan få lov at komme og møde andre sponsorer og andre samarbejdspartnere til EFB. Det giver os selvfølgelig muligheden for at vise flag og finde ud af, hvad vi, så folk kan finde ud af, hvad vi har med at gøre. Markus, en messe, hvor Dan bærer en fodboldspiller sig an med at få mest muligt ud af den. Ja, selvfølgelig. Det er jo vigtigt til os også at komme ud, og det er jo selvfølgelig, vi kommer ud som en EFB-spiller, men selvfølgelig til os selv også. Det er utrolig god mulighed at køre lidt network, altså networking og sådan, så det er fint. Men som sagt, det vigtigste er nu selvfølgelig, at vi har jo en kamptrøje, så er vi jo EFB-spillere. Har du været rundt og lure på nogle af stederne, hvor du kan se, at dine chancer for præmie, de er store? Ja, det er roulette-bud, som jeg synes, jeg har god mulighed der. Hvad er det vigtigste for dig på sådan en messe her? Er det jeres egen stand, eller er det, du kommer ud og får snakket med en masse? Jeg skal ud og have snakket med en masse andre på den her samarbejdsmesse. Vi skal ud i vise flag. Der kommer ikke noget ud af bare at stå her og vente på, at folk kommer her. Så vi skal ud i vise flag og rundt og snakke med de, der er her på messen.